Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Røgens kapitel, vers 11. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Men vent på den dag, da himlen vil frembringe en tydelig røg. Yaghsha an-nasa hadha 'adhabun alim, som vil dække alle mennesker. Det er en smertelig straf. Rabbana akshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Mennesker vil da bede, hvor her tag straffen fra os, til nu tror vi sandelig. Anna lahum adh-dhikra, wa qad ja'ahum rasulun mubin. Men hvordan kan formaningen gavne dem, når der allerede er kommet et sendebud til dem, som forklarer tingene tydeligt og klart? Thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Og dog vendte de sig fra ham og sagde, han er kun oplært og besat. Inna kashiful adhabi qalilan innakum aidun. Vi skal visselig tage straffen fra jer en liden stund, til I vil vende tilbage til jeres vantro. Yawma nabtishu al-batshata al-kubra inna muntaqimun. På den dag, da vi griber fat i dem med det stærkeste greb, vil vi visselig øve gengældelse. Wa laqad fatanna qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Vi har allerede prøvet faraos folk før dem, og et ædelt sendebud er allerede kommet til dem. An addu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin. Han sagde, overgiv mig, Allahs tjener, til jeg er et trofast sendebud til jer. وَأَنْ لَا تَعْلُوا عَلَى اللَّهِ إِنِّي آتِيكُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Og rejser jeg ikke i oprør mod Allah, til jeg bringer jer en klar fuldmagt. Tak for nu. På gensyn.